Det er dejligt med sex, og det er altså ikke noget, man skal grine af. Det er faktisk noget, som er meget voksent. Noget, som to mennesker har sammen. Noget, som er dejligt at kunne. Noget, som er rart og helt, helt okay. Selvfølgelig, ikke? Og der er selvfølgelig altid noget, man ikke ved om sex. Der er et eller andet, man ikke har forstået altid. Og derfor har jeg inviteret en seksolog i studiet, så vi kan få en voksen, ikke fjollet, men en super snak omkring det med sex. Så derfor vil jeg nu gå og møde den super seksolog, som hedder Kristen Pikhår. Og nu står jeg sammen med hele seksualvejledningens faderskikkelse, en mentor for mig ikke mindst, det der lærermester, nemlig Kristen Pikhår, og velkommen til. Tak skal du have. Jeg vil sætte pris på, hvis du vil kalde mig Kristen. Det kalder de mig i skolebussen. Naturligvis, det er klart. Men det vil sige, at der er ikke nogen, der kalder dig Kristen Pikhår i bussen. Buschaufføren tiltaler mig selvfølgelig her Pikhår. Men det er, fordi vi kender hinanden så godt. Og det betyder igen, at vi prøver at holde for formen. Og det betyder så igen, at han kan tillade sig at kalde mig herr Pikhår. Hvorimod jeg vil sætte stor pris på, at du nu, hvor vi har gældt hinanden i 2 minutter, bare vil kalde mig Kristen. Vil det sige, at aldrig over højtaleranlægget bliver sagt herr Pikhår? Det bliver da ikke råbt. Det kan godt ske, der gør det. Men så siger jeg til buschaufføren, hvad kan jeg hjælpe med, herr Andresen? Det kan så være et lille kruset sort hår, han har fået i øjet, ja, som jeg kan hjælpe med at få ud. Godt. Og så går du så op efter, at der er blevet sagt Kristen Pikhår, går du op og fjerner et hår i chaufførens øje. Ja. Dejligt og interessant lige at få et gensyn med ham.